Hvis du laver flere sæt, så får du mere muskelvækst. Det er i hvert fald det, forskningen viser. Men der er rigtig mange, der kritiserer forskningen og siger, at vi ikke kan bruge resultaterne til noget som helst. Og jeg er tilbøjelig til at være enig i, at du ikke kan bruge forskningen til at fortælle vildt meget om din træning, men jeg er dybt uenig i, at man ikke kan bruge resultaterne til noget som helst. I den her video, der vil jeg adressere nogle af de almindelige kritikpunkter, der ofte er omkring forskningen, og jeg vil komme med et praktisk takeaway til sidst, som du kan implementere direkte i din træning. Jeg vil også sige, at den her video måske er lidt anderledes end nogle af dem, du ellers har stødt på fra mig. Den vil være lidt mere uredigeret, og jeg vil tale lidt mere frit fra leveren. Og jeg håber, at du følger med hele vejen til slutningen, hvor jeg føler, at jeg har gjort en masse gode pointer. Og hvis du er uenig, så er du velkommen til at prøve at skrive i kommentarerne, hvad det er, jeg har misset, eller hvorfor det er, jeg misrepræsenterer din position. Grunden til at lave den her video er faktisk for at prøve at oplyse om, hvorfor det er, at du godt kan stole på den forskning, der bliver lavet på mennesker. Det allerførste kritikpunkt, jeg ofte støder på, det er, at forskningen hele tiden skifter mening, og derfor kan du ikke stole på forskningen, fordi at hver anden uge, så er der en helt ny statement omkring volumen eller intensitet eller RIR. Men jeg tror ofte, det er et kritikpunkt fra mange, der står udefra og kigger ind, og særligt hvis man følger en masse forskellige på sociale medier, hvor de ofte vil have en tendens til at prøve at promovere et nyt studie eller en ny tilgang til træning, fordi det ofte er dem, der kommer til at lukrere på at fortælle dig noget sensationelt, eller fortælle om et nyt studie, sådan så de måske kunne sælge dig en ny træningsmodalitet, som du kan følge og få bedre resultater. Men positionen, at højere volumen giver mere muskelvækst, har faktisk ikke ændret sig særlig meget, eller det er i hvert fald ikke en ny position, der er kommet over de seneste par år. Det første, eller en af de steder, hvor det stammer fra, er en metaanalyse i 2017 af Schoenfeld, som mange måske kender til, som viste, at mere end 10 sæt giver bedre resultater end færre end 10 sæt. Det var den forskning, der var på det tidspunkt, som man ligesom kunne lægge til grund for, og det var den konklusion, som mange løb med, og der er måske rigtig mange, der kender den her anbefaling, der hedder 10-20 sæt for muskelvækst er det mest optimale. Men jeg tror lidt, det er en lemfældig fortolkning af resultaterne fra studiet. Fordi at noget af det, som studiet sagde, var, at der ikke rigtig er særlig meget forskning på mere end 10 sæt. Vi forventer, at de her resultater vil stagnere på et eller andet tidspunkt, men endnu ved vi ikke, hvornår. Så det, som den nyeste forskning har vist fra sidste år, som er det her studie Pelland et al, som rigtig mange refererer til, eller måske har set grafen fra, viser, at det fortsat stiger, altså så mere volumen giver mere muskelvækst, i hvert fald gennemsnitligt set. Noget af det, der også kan ses på de her resultater, det er, at altså, vores konfidensinterval stiger, jo flere sæt, der bliver lavet. Det vil sige, at vi er mere usikre, jo flere sæt vi laver, altså om det vil give de resultater, som man forventer. Men så længe vi ved indtil nu, så ser det ud til, at mere volumen giver mere muskelvækst. Jeg vil stadig sige, at de fleste forskere og folk, som læser forskningen, fortolker det stadigvæk sådan, at der på et eller andet tidspunkt vil være et restitutionsproblem, og man derfor ikke bare kan fortsætte med at lave uendeligt volumen og så få bedre resultater. Vi ved ikke, hvor grænsen er, men vi forventer, at der er en grænse. Og det er noget af det, jeg kommer til at tale lidt om til sidst i videoen, hvordan du måske kan begærte dig med at finde din egen grænse. Og ja, som sagt tror jeg faktisk, at en af de store problemer, det er måden, som folk præsenterer forsøg på. Fordi at flere forsøg gør ikke, at vi kan vide os 100% sikre. Men når det kommer til volumenlitteraturen, så er vi et sted lige nu, hvor vi kan føle os ret sikre på, at en højere volumen, i hvert fald op mod en 20-30 sæt om ugen, giver bedre resultater end en lavere volumen, altså mindre end 20 sæt. Og det må du ikke forveksle med, at mindre end 20 sæt giver dårlige resultater. Tværtimod så giver mindre end 20 sæt rigtig gode resultater. Men det er dig selv, der skal vurdere, om det er den ekstra tid værd at få maksimeret dine resultater ved at lave flere sæt. En af de andre kritikpunkter, det er, at varigheden af studierne er for kort, og derfor kan vi ikke bruge resultaterne til at sige noget som helst om, hvordan resultaterne kommer til at være på en længere basis, altså over en egentlig træningskarriere, som nok nærmere er mange år. Først og fremmest synes jeg faktisk, det er et helt validt kritikpunkt at sige, at studierne generelt er for korte. De lange studier er typisk 6 måneder. Og det er jo meget kortere tid, end vi vil forvente, at en person gerne vil træne for at optimere deres resultater.
Men det falder en lille smule til jorden, det her kritikpunkt, når vi prøver at kigge på, når der bliver lavet analyser over, hvilke studier, der generelt ser ud til at have en bedre dosis-responsforhold. Fordi at de studier, der viser en bedre dosis-responsforhold, er typisk de studier, som varer i længere tid. Så det vil sige, at hvis vi har et studie, der strækker sig over en længere periode, så forventer vi, at volumen gør en større forskel, end hvis det er over en kortere periode. Og det er klart, det er svært at sige, om en lavere volumen så kommer til at indhente en højere volumen over flere år. Men ud fra den litteratur, der er lige nu, så vil jeg mene, at det var meget svært at lave den konklusion, i og med, at de længere studier generelt ser ud til også at favorisere en højere volumen. Det tredje kritikpunkt er, at studierne er på utrænet, og derfor kan du ikke bruge resultaterne af de her studier til noget som helst for dig, som er lidt mere trænet. Og jeg igen vil jo give ret i, at det er jo en lidt broget skare, som der bliver brugt, og derfor kan det jo ikke nødvendigvis generaliseres til alle på planeten, men det er jo en af grundene til, at vi rent faktisk har en meget bred inklusionskriterie, fordi at det, der karakteriserer dem, der er med i de her forsøg, det er, at de er mennesker, fuldstændig ligesom du og jeg, og det er jo dem, vi gerne vil teste vores hypoteser på. Når vi har en bredere befolkning at teste på, så kan vi se de her underliggende tendenser, som for eksempel, at volumen ser ud til at give mere muskelvækst. Det er nok, at når vi kigger ned i de enkelte studier, så vil vi finde nogle studier, hvor en højere volumen ikke gør en forskel sammenlignet med en lavere volumen på vækst, mens der er andre studier, der vil indikere en fordel til en højere volumen versus en lavere volumen på muskelvækst. Og når vi kigger på forskningen, så er det rigtig nok, at der er nogle af studierne, der viser, at en højere volumen ikke giver bedre resultater end en lavere volumen, men samlet set er billedet, at en højere volumen giver bedre resultater. Og for dig på individniveau betyder det måske også, at du kunne ligge i den gruppe, som rent faktisk ikke så bedre resultater med en lavere volumen end en højere volumen, selvom det selvfølgelig er mere usandsynligt end omvendt. Jeg vil sige det sådan, at det stemmer rimelig godt overens med min trænererfaring over de sidste 9 år. Det er, at folk responderer vidt forskelligt på det præcis samme træningsprogram. Altså der er nogen, der får rigtig gode resultater af en højere volumen, mens der er andre, der måske ikke får lige så gode resultater af den her højere volumen. Og i et forsøg fra 2020 af Scarpelli et al, der bekræfter det en lille smule den her tese, som jeg har. Vi skal selvfølgelig passe på med at fortolke alt for meget på det, i og med at det bare er et enkelt studie, og det kunne være, at det bare var en enkelt outlier. Men det, de gjorde i det her forsøg, det var, at de tog 16 forsøgspersoner, hvor de randomiserede deres ben ind i 2 forskellige grupper. Den ene gruppe fik en fixed volumen, som var 22 sæt om ugen, mens den anden gruppe fik 20% mere volumen end det, som de havde lavet inden studiet startede. Det vil sige, at der var nogen i det her forsøg, der fik en kæmpe stigning på det ene ben. Faktisk var der en forsøgsperson, der fik 120% stigning på hans ene ben, mens han fik 20% stigning på det andet ben. Og på trods af det, så klarede gruppen sig med 20% stigning bedre gennemsnitligt end gruppen med den faste stigning på de 22 sæt. Ud af de i alt 16 forsøgspersoner, der var der kun 2, der fik bedre resultater med den fixed stigning frem for den individuelle stigning. Det vil sige, at det bekræfter en lille smule den tanke, jeg vil have, som er, at du nok mere skal gå op i dine egne resultater frem for forskningsresultater. Så det vil altså sige, at jeg vil betragte din egen træning mere som et case study, hvor du prøver at få de bedste resultater, du kan. Og hvis du ikke får de resultater, så kan du prøve at eksperimentere med nogle af de strategier, som forskningen giver dig. Og det kunne blandt andet være den her dosis-responsforhold, som litteraturen viser, altså at prøve at tilføje en højere dosis, sådan så du måske får bedre resultater. Men hvis du er tilfreds med de resultater, som du laver på en lavere volumen, så er der jo ikke nogen grund til at ændre det. Men hvis du ikke er, så er volumen sandsynligvis et meget potent værktøj til at få større muskler.